Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag så spiller vi simpelthen noget Roblox, fordi det var der nogen af jer, der gerne vil se. Det var der nogen, der skrev på min sidste video. Og så vil jeg gerne sige tak for alt den respons, der er på den video, der hedder Vise mit locker. Den har næsten 900 visninger, og det er jeg selvfølgelig sindssygt glad for. Tusind tak for det. Men der var nogen, der sagde, at de gerne vil se noget Roblox. Hvor jeg tænkte, ved I hvad, vi gør det, guys. Fordi at hvis jeg bare bliver ved med at lave Fortnite, så bliver det lidt ensformet, og jeg har lidt svært ved at finde på noget nyt, jeg skal lave i Fortnite og sådan noget. Så det, jeg tænker, det er godt nok, at vi lige har to spil i det mindste. Skriv gerne et tredje spil eller et fjerde spil, jeg skal skrive nede i kommentarfeltet. Eller jeg skal spille. Så skriv meget gerne det. Men jeg tænker, at vi prøver at tage fat i det her fast food type. Nu står der, if your encounter bugs bliver, der. Okay. Vi tager simpelthen der bare plot 1. Okay, hvad står der her? In fast food simulator, you start with, pre-built tycoon. Firstly, you need to select the furnish tab. Go to kitchen and place down a grill, fryer and a fridge for your workers to use. Show next page. Okay. Hvorfor kan jeg ikke trykke på next? Sådan der. Jamen, det er sådan lidt ligesom retail tycoon, hvis nogen af jer kender det, har jeg hørt noget om. Og men det koster altså 75 Robux at spille, så hvis I ikke lige har nogen Robux, så kan I desværre ikke spille det, men lad os se, hvad det her det går ud på. Okay, nu står det her. Der står manager. Okay, name. Navnet. Hvad skal det hedde? Mac Rings. Grill. Bix. Nej. Okay. Hvad med Magnums? McDonald's, MCD står for McDonald's. Okay, det vil den heller ikke. Hvad kalder vi den? Burger Donalds. Det vil den gerne have. Starter pack. Hold op, det koster sådan pænt meget. Nå, vi starter med 7.750. Godt. Okay, hvis vi går ind under build, så kan vi simpelthen bygge vægge og alt det der. Det tænker jeg ikke lige, det er det, vi skal have nu. Furnish. Det kunne godt være noget af det, vi skulle til at i gang med. Manager. Ja. Så umiddelbart vil jeg jo sige, at vi skal have et bord. Og så skal vi også have sådan en her. Det er vel bare en disk, I guess, er det ikke det? Nej, hvad er det? Box storage, okay. Ja, det er nok ikke det, vi mangler lige nu. Okay, vi skal have en grill. Stiller vi der. Og så skal vi have fryer. Stiller vi der. Og fridge. Stiller vi der. Sink. Ja, vi har ikke rigtig brug for nogen håndvask lige pt. Hvad er det her? Cash register. Okay, jamen så skal vi have et bord. Skal vi ikke det? Ja, counter. Yes. Altså, jeg ved ikke. Det er svært at lave. Altså, vi har ikke ret meget plads at gøre på. Så I guess, det bliver pænt svært. Men nu prøver vi. Okay. Det her, det var stadigvæk storage. Ja, det er ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt noget. Okay, stuff.
locked on internet delivery. Cook. Der skal vi have en enkelt, som godt må stå og bage lidt for os. Eller bage, lave mad. Min fugle, de larmer lidt, det undskylder jeg selvfølgelig. Jeg ved ikke lige hvorfor. Det er åbenbart, de godt har noget. Og kassierer. Okay, så det tror jeg umiddelbart, det er det, vi skal have lige pt. Kommer der så bare automatisk kunder, eller hvad? Eller skal vi lige trykke åben? The store is now open. Okay. Hvorfor kommer der ikke nogen mennesker? Lad os se, kommer der ikke nogen? Jo, nu kommer der ikke. Okay, lad os se. Here, what would you like to order? I would like hamburger, coleslaw. Alright, boss, your order is in. Okay. Yes. Okay, man kan godt parkere her. Fint. Godt. Så ved vi det. Buy more... Hvad er det der? Advertise your store? Ej! What? Ej, hvor fedt! Ej, hvor fedt! Ej, hvor fedt, de har lavet det. Det er sådan, hvor man spreder budskabet om sin butik. Okay, lad os se. You can't upgrade the store while it's open. Okay. Hvad nej. Det kan jeg godt se. Kan jeg da gøre noget her? Eller hvad? Durability. Okay. Hun gad ikke have sin burger hende der, eller hvad? Hvad? Hvorfor? Hvorfor gad hun ikke det? Så. Jamen, velbekomme. Det ligner lidt, at du har fået en bak. Hvad er det? Er det nuggets? Og pomfritter? Og en gul sodavand. Lige den gule sodavand, det der er jeg ked af at sige det, men det er altså lidt ulækkert. Okay, shop. Okay, det er bare sådan noget, hvor man kan købe penge. Okay, supplies. Hvem laver dem, det ikke allerede? Eller hvad? Lad for mig. Nå, det er fordi, vi allerede har noget på lager. Okay. Så det virker lidt ligesom retail, faktisk. Æbler. Altså, det er en fast food restaurant. Chicken legs. Jeg vil i hvert fald gerne have nogle burger, tak. Hvor meget koster det? Nuggets, det vil vi også gerne have, for vi sad hende der og spiste det før. Yes. Nice. Jeg vil lige prøve at se, hvad vi unlocker, når vi kommer lidt højere level. Nu er vi jo snart i level 2. Level 0. Until level 0. Okay. Så en janitor, det er ham, der tager alt det, de kaster på gulvet og alt det der op. Det er ham, der sørger for at tørre det op. Delivery.
Det er en, der går rundt med maden, tror jeg. Eller det er det. En delivery. Det er sådan en, der afleverer ting. Engineer. Hvad er han? Det kan jeg så åbenbart ikke lige få lov til at se. Waiter. Nej, det er en tjener. Hvad? Delivery? Hvad er det så? Okay, det ved jeg legit ikke. Sorry, men ja. Jamen, det går da på resten der. Somebody clean this table. Ja, undskyld. Undskyld for sådan der. Undskyld. Så, undskyld. Jo, nu. Nå, men jamen, altså, jeg tænker sådan lidt, at vi skal have et bord mere. Det går sådan okay godt, det her, ikke? Så jeg tænker, at vi skal købe. You can't build while the customer. Okay, hvad stod der? While the customer. Okay, skal vi lige prøve at lukke biksen en gang? Vi prøver lige at lukke. Lås. Nej, vi lukker bare. Vi behøver ikke kick all. Jeg skal så snart have. Jeg tror lidt, det er en tjener, der går og gør rent. Nej, det er janitor. Det er janitor. Det tror jeg. Eller er det janitor? Jeg ved det ikke. Jeg ved det legit ikke. Det er også træls, de ikke kan gå og rydde op efter sig, så hvem tror de, jeg er? Deres mor eller far eller sådan noget? Altså, hvad er meningen? Nå ja, og det skal lige siges, at det her, det er altså ikke den sidste Roblox-video, der kommer, og altså, det er heller ikke, fordi jeg ikke laver mere Fortnite. Det er slet ikke det. Jeg laver stadig Fortnite. Det er ikke lige, man tror. Trust me, jeg laver mere Fortnite. Jeg tror, at den her video, den kommer op søndag. Eller mandag. Jeg er ikke sikker. Men ja, nu må vi se. Okay, hvad står der her? Durability. Hvordan er det? Durability. Er den ved at gå i stykker, eller hvad? Okay. Ja, så. Nu kan jeg lige sidde og snakke med her. Smager maden godt. Du ligner en, der godt kan lide det i hvert fald. Ja, det. Ja. Så jeg ved ikke, skal man selv fylde dem der op eller hvad? Okay, sådan der. Nu er butikken lukket, så nu skal vi sådan set bare lige have et bord mere. Det tænker jeg er meget praktisk nu, når det er, at vi får nogle kunder ind i butikken her. Vi kan også lige sætte et bord der. Så skal vi prøve at åbne igen. Ej, ved du hvad? Kan de godt komme op bagved der? Vi kan også lige prøve at... Nej, så er det lige den anden. Det vil også fungere meget godt, det der. Eller vil det? Prøv at se, hvis nu lige rykker den her. Herover. Og den der. Kan den rykkes herover? Nej, det kan den ikke. Okay. Åh, oh, den kan være der. Sådan der. Så har han jo sådan set lidt plads at gå på, så skal han heller ikke til at rende frem og tilbage. Så vi kan jo faktisk stille nogle sæder der. Og så kan vi stille nogle sæder der. Og nogle... Jamen, altså... Der kan vi stille nogle... Der kan vi stille nogle... Vi kan ikke stille lige her. Jeg tror ikke customsene, de kan gå forbi. Det tror jeg, det vil være lidt åndssvagt, hvis vi sætter noget der. Så jeg tænker, at vi lige sætter en
et kasseapparat her. Og så vender vi lige ham der rundt, så vi kan få lov til at gøre det. Hvordan vender vi den om? Kan jeg få lov til at vende den om? Hvordan gør jeg det? Okay, nu har vi solgt den. Kan vi da få høvlen ikke vende den om? Nå, er det fordi bordet den er forkert? Det var det i hvert fald. Okay. Nice. Så skal vi sådan set bare lige have en worker mere. For det vil jo være meget praktisk, hvis vi lige fik en worker. Worker. Eller cashier hedder det jo så. Så, nu har vi to af dem. Så kan vi da vist godt åbne Bixen igen. Eller hvad? Nu skal jeg lige tænke om. Ja. Ja, okay, ja, vi åbner Bixen igen. Så. Lad os se, om ikke det blev lidt bedre nu. Kom ind, kom ind. Magnus' fast food shop er klar til jer. Lululu. Hvorfor kommer der ikke nogen? Gider de ikke at komme og spise ved mig eller hvad? Er min restaurant virkelig så dårlig? Nå. Jamen, vi kan lige prøve at tage over og se et kig på ham herovre. Fordi at det er sådan meget, som vi kender det fra andre spil med, at man kan få inspiration og alt det der, ikke? Hov, nu kommer der vist nogle kunder. Fish and food. Ja. Okay. Wow. Ja, okay. Han har lavet en okay stor Bix. Altså, om det er flot. Det ved jeg ikke helt. Jeg kunne godt sætte nogle flere borde og sådan, men ellers så er det vel. Undskyld! Så er det vel meget flot. I guess. Men lad os lige prøve at se ham her. Han har lidt også noget til. Det her, det kan jeg meget bedre lide. Jeg kan dog ikke lide, at det er... At det ikke er indhegnet. Men ja, sådan det. Sådan det. Nå, skal vi prøve at tage den hen til vores egen igen, og skal lige tjekke den anden ud. Okay, så den rigeste, det er ham der, Dovi Dash Norotis. Hvad er det lige for navn? Fast food tycoon name, okay. Det her, det ser faktisk godt ud. Altså det kunne jeg også godt tænke mig at lave sådan noget der. Det kunne være fedt nok. Time to open. Hvad? Er vores Bix lukket eller hvad? Hvad? Og hvad mener de så helt præcis med det? Engineer, hvad gør den? Repairs objects with low durability. Altså durability, det er jo, altså den her over, den er lav. Og den her, den er lav. Den her, den er sådan rimelig høj, ikke? Alligevel. Og janitor, det er cleans customer waste. Så det kunne vi egentlig også godt tænke os, ikke? Så
så en janitor og en... Wow, en engine og et dyr. Ja, ved du hvad, vi prøver. Det kan vel heller ikke tage helt skade, kan det? Så. Ja, det fik så godt. Open. Sådan der. Woohoo! Burger Donuts. Altså, jeg tænker måske til næste gang har jeg fået opgraderet parkeringspladsen eller skiltet. Men det kan vi lige prøve at kigge på. Men i hvert fald for nu, så vil jeg sige tusind tak fordi du gad at se med på den her video. Husk at like og subscribe. Og så ses vi også bare i næste video, som muligvis er en Fortnite-video. Så ja, vi ses. Hej.